Den anklagede Beate Schaab er idømt livsvarigt fængsel. Foto: Michael Arell. En lille gruppe demonstranter har taget opstilling uden for Oberlandets Gericht München. De venter på dommen over Beate Schaab, eneste overlevende fra terrorcellen Nationalsocialistischer Untergrund. I mere end et årti stod NSU bag adskillige drab og overfald i det centrale Tyskland, og politiet var længe om at erkende, at det var en og samme gruppe, der stod bag. Vi elsker et stegtim NSU, står der på et af demonstranternes bannere. Mistanken om en manglende offentlig indsats over for den højre radikale celle har ikke fortaget sig. Klokken 10 onsdag formiddag falder dommen. Retten idømmer Beate Schaab livsvarigt fængsel og kender hende skyldig i medansvar for gruppens drab. Den 43-årige kvinde skal afsone under skærpet opsyn, såkaldt sikkerhedsforvaring. Dermed slutter en mere end 5 år lang retssag, og Tyskland kan begynde at gøre regnebrættet op efter Uwe Mundlos, Uwe Bøhnhardt og Beate Schaab. Fra 1998 og mere end et årti frem levede de tre unge tilbagetrukket i en lejlighed i Zwickau i det sydligste del af Sachsen nær grænsen til Tjekkiet. I samme periode gennemførte de som Nationalsocialistischer Untergrund, NSU, mindst 15 røveriske overfald, angreb med sprængstoffer samt drab på 9 migranter og en kvindelig politibetjent. Beate Schaab mellem de to andre medlemmer af terrorcellen Nationalsocialistischer Untergrund, NSU, Uwe Mundlos og Uwe Bøhnhardt. Foto: Bundeskriminalamt, AFP. Foto: Ritzau-Scanpix-gruppens ugerninger sluttede, da de to mænd, Uwe Mundlos og Uwe Bøhnhardt, 4. november 2011 under en flugt fra politiet, valgte at begå selvmord i en campingvogn i byen Eisenach. Et par dage senere satte det tredje medlem af terrorcellen ild til deres fælles bolig i Zwickau. Desuden sendte hun en videofilm til myndighederne, hvor gruppen stod frem og forklarede baggrunden for sine handlinger. Den ønskede at fordrive udlændinge fra Tyskland. Retssagen mod Beate Schaab begyndte tilbage i maj 2013. På anklagebænken sad også fire sympatisører, Ralf W., Carsten S., Holger G. og André E. De færdedes alle i samme ekstremistiske miljø i det tidligere Østtyskland og bistod gruppen med våben og falske papirer. Som retssagen skred frem, var det især slagsmålet om Schaabs forsvar, der vakte opsigt i Tyskland. Hun vægrede sig i flere omgange mod at samarbejde med sine beskikkede forsvarer og fik samtidig afslag på egne ønsker om forsvarer. 9. december 2015 efter 2,5 års retssag, udtalte Beate Schaab sig for første gang ved det 249. retsmøde. Det vil sige, hendes forsvarere læste en erklæring op på hendes vegne. Her i erkendte hun at have været vidne om de to mænds bankrøverier, og hun indrømmede at have stukket boligen i Zwickau i brand, men afviste at have haft kendskab til drabene. Igen og igen har den tyske offentlighed efterlyst, at Beate Schaab påtager sig et ansvar og udviser ydmyghed, men først i september 2016 tog hun ordet i retssalen og beklagede sin forkerte optræden og fordømte det, hendes Mundlos og Bøhnhardt havde gjort mod ofrene. Nu har retten så dømt hende medskyldig i de mange drab og overfald,